Sidder du også og tænker på, hvordan du skal komme videre i 2012? DFF giver dig nu chancen til at tage med til USA, Las Vegas, 16. til den 24. februar. Det er et sted, hvor der ikke kommer mindre end 16.000 fotografer, der tænker og føler ligesom dig. Konkurrencen er blevet hård. Hvad kan jeg gøre for at flytte mig? Hvad kan jeg gøre for at skille mig ud fra mængden? Og hvordan bliver mine konkurrencebilleder bedre? Hvordan bliver mine kundebilleder bedre? Kan jeg få noget nyt software? Er det nødvendigt at bruge 100.000 kroner på udstyr? Eller skal jeg måske bare bruge det lys, der er omkring os? Med det kamera, jeg har? Det vil du finde ud af, hvis du tager til WPI. Jeg kan varmt anbefale det. Der er ikke mindre end 170 workshop indtil videre, og der kommer flere til. De foregår på den her måde, kort fortalt. Masterclasses, hvor du får specialundervisning. Max 20 elever. Der findes nogle platform class. Det er et sted, hvor der er mellem 30 og 50 elever. Og så er der så de store eventforedrag, hvor der kommer et verdenskendt navn. Det er noget, du skal tænke meget over, for tiden tjekker. Det er nu, du skal tilmelde dig. Du har tænkt over det længe. Hvorfor gør du ikke noget ved det? Jeg synes, du skal gøre noget ved det. Det er nu. Der sker så meget i USA. Og har du yderligere spørgsmål angående WPPI, hvad det er for noget? Ja, så kan du roligt bare ringe til mig. 30 29 10 10. 30 29 10 10. Jeg hjælper gerne med informationer for dig, der gerne vil flytte dig. Og indtil videre, bare til en orientering, så er vi allerede en lille flok, der tager afsted. Vil du med? Så tilmeld dig.